se lidt. Skal vi det? Kom nu hen, jo. Skyld nu hen. Jo. Ja, skal du komme ind? Prøv at se her. Ikke der foran her, så kan du komme ind i skyld. Så kom. Tænk dig det. Det var Kiwi. Jeg har så en til. Det er ulækker nummer 5. Er det ulækker nummer 5? Nej, hun har nummer 2. Nej, ulækker nummer 5. Det er piger, der har. Det tager så lang video, som egentlig kan. Slet ikke. Nej, det er et proffkamera. Mhm. Piger kan ikke. Vi siger, Gert holder til. Ved I det? Prøv at tage den hen i hjørnet. Og han er dyr. Har lige været over. Gå op og sige, jeg har været. Og der har været lidt fat på den ene der. Nu er jeg bare, der er røget en halv vand nede. Nu er 15 sekunder, eller ja. Ja, ja, udmærket. Skal vi bare skylde i overmorgen, hvis det er noget, der skal ske? Har vi set?